Jamen, vi mødes her hver søndag og bare hygger os og snakker og hygger om de gamle biler. Så man kan komme, hvis man har lyst, og der er ikke noget... det er ikke nogen klub, det er ikke nogen... Der er ikke noget kontingent, der er ikke noget. Man kommer bare, hvis man har lyst. Og viser sine gamle biler fra? Ja, så man mødes med ligesindede og hygger om det. Snakker og kigger på bilerne og spiser lidt mad, og så frekventerer vi de lokale spisesteder her, og så støtter vi de lokale jo. Så så kommer folk jo forbi af nysgerrighed og kigger og ser, hvad det er. Ja, der var en gut her, som står for det egentlig, men han er ikke til stede i dag, men som stiftede det. Og fordi han synes, der skete for lidt, så synes han, at det var en god idé, at vi kunne mødes om vores fælles interesse og snakke og hygge om de gamle biler. Vi mødes hver søndag, altså hele sommeren igennem, ikke? Fra sådan cirka fra 1. april til... Ja, der er ikke nogen slutdato egentlig. Det kører egentlig hele året rundt, hvis man gad, men så bliver vejret for dårligt, det bliver for tidligt mørkt og koldt, og så er der ikke nogen, der gider det alligevel, jo. Ja, 7 år, så vidt jeg forstod på det, mener jeg, at vi har gjort det her. Nogle gange er der mange her, andre gange så kan der være 3 biler, og nogle gange kan der være 20 biler, og det er sådan lidt op og ned. Altså, er der fodbold i fjernsynet, så er vi ikke så mange, og så det er sådan meget forskelligt, kan man sige, ikke? Så